Vi er taget afsted til Bornholm i et samarbejde med Garmin og Kingfish. Det er vi, fordi Garmin de er kommet med en ny dykkercomputer, Garmin Descent Mark 2, og de spurgte os, om vi kan lave 3 dykkerfilm om undervandsjagt, fridykning og scuba. Vi har 3 ambassadører på. Simon, undervandsjæger og en del af Team Frivandsliv. Camilla Salling Olsen, Danmarksmester i fridykning. Og Mik Friis, min trofaste videomarker, som scuba-dykker og undervandsfotograf, og som i øvrigt er med på hele produktionen af alle filmene. Vi har 4 dage til at lave 3 dykkerfilm, og jeg synes, det var en rigtig god anledning til at tage med på turen bagom og vise, hvordan det foregår. Så velkommen til en ny video. Vi har pakket Berlingoen. Fyldt op til randen med grej. Nu går turen afsted til Bornholm. 4 dage. Med alle mulige fede naturoplevelser. Alle mulige fede dykninger. Så vi er lige ved at pakke Miks bil. Så skal vi en tur ned til Kingfish. Mødes med de andre dernede. Så flytter vi alt vores bagage over i Kingfish-bilen. Og så er det ellers bare afsted til Bornholm. 4 dage til at lave 3 film. Det bliver mega fedt. Ja, vi er lige ankommet til Bornholm, og planen er, at vi kører direkte til divesite og går i gang. Lige på hårdt. No time to waste. Der skal bare så meget i kassen som overhovedet muligt. Ja, kan du se dem? Prøv at se, den der. Og den der, og... Det er Bornholm-eksperten. Ja, det kan man godt sige. Det må det være i dag. Fedt. Ja, planen lige nu er jo egentlig at tage ned og fokusere på fridykningsdelen, fordi man må ikke undervandsjære i ferskvand anyway, så i og med at vi dykker i en sø, så bliver det Camilla, der kommer i fokus i første omgang. Så ja, vi starter med fridykningen i dag, første dag, og så bliver det UV-jagt i morgen og scuba de sidste 2 dage. Men prøv lige at se. Fedt. Det er fedt sted, det her. Som det lige ser ud herfra, ser det rigtig godt ud. Super fed spejling også, skyerne af himlen. Vi er lige skyndt os ned lidt før de andre for lige at række op. Og så skal vi ellers bare lige rundt og prøve at filme lidt af det stille vand. Det drypper lidt, det har regnet her lidt tidligere. Nu er solen kommet frem. Så ser vi, om vi kan få sådan lidt mood og lidt establishing hernede fra Rubinsøen. Jeg har sådan et lille fast rig efterhånden, som er den her half cage fra Small Rig med en monitor på. 2875'eren og den det filter. Så er vi sgu kørende. Der efterhånden brugte de en hel del opgaver samme setup. Vi vil gerne i en scene sætte Camilla liggende alene ude midt i Rubinsøen i det her store åbne tomrum. Det er en måde at vise roen og stilheden og hele den her mentale forberedelse, der er inden dykket. Sigten der var desværre bare ikke rigtig med os her det første sted, og efter Mik han har fået taget alle de her droneskud, så tog vi et par dyk op og ned. Men vandet var simpelthen for grumset ude midt på søen til, at vi kunne få noget ordentligt. Så vi tog en hurtig beslutning og kaldte den, og så kørte vi ellers videre for at finde bedre forhold et andet sted. Det er november måned, og tiden er imod os, fordi solen går hurtigt ned, så det var lidt et sats, men det viste sig at være godt givet.
For at få mest muligt i kassen, inden solen gik ned, så valgte vi at splitte os op, så Mick han filmede fridykning med Camilla, og så svømmede jeg med Simon for at få skudt noget undervandsjagt. Vi er lige pt. På dagens anden divesite, hvor jeg lige har været en tur i vandet sammen med Camilla her og filmet en hel masse fede fridykkerklip. Vandet er totalt lækkert og klart, og der er sådan klippeformationer herude, og hele bunden består af sten og klipper og så videre. Så det var super fedt dyk. Så jeg har bare været nede og filme med mit Canon G9X og et lille videorig. Vi har primært fokuseret på UV-jagt og fridykning i dag. Det gik pisse godt, og jeg synes, vi fik nogle røvfede klip. Så dem glæder jeg mig helt vildt til at komme op og se. Ved at blive mørk. I kan se divesitet her i baggrunden. Super flot sted. Min tanke var lige at se, om vi kunne nå at smide dronen op en gang, inden det bliver mørkt, og få nogle fede klip. Der kommer Anders, sgu da. Hvad så, Anders? Ja, helt fint. Var det hårdt? Det er hårdt at slå med efter Simon, så han bare chiller. Ja. Nej, jeg er blevet fast i den her. Så er dykkene på dag 1 done. 2 spots for første dagen, hvor vi har fået både noget fridykning og noget UV-jagt med. Godmorgen. Morgens. Skal vi dernede og lave interview i dag? Nede på stenene. Godmorgen. Det er smukt at komme op og så lige stoppe her. Godmorgen. Godmorgen. Jeg vil bare lige ned og kigge hernede, I kan bare gå ind der. Vi kan simpelthen ikke bo bedre end... Vi bor lige deroppe. Hvis vi kørte interview, så kunne man jo smide Simon, sætte ham på en af de der, som om det var en stol. Ja, lige der, ja. Jeg kan jo lave tæt på noget af tiden, og så kan jeg jo så slide den lidt også med bajer, så du bare har lidt forskelligt. Men fedt, så skal vi i gang med at lave interview her fra morgenen af på dag 2. Og de andre er kommet, så det er lige en kop kaffe op i hytten heroppe, hvor vi bor. Så sætter vi Simon ud på stenene og skyder det fra et par vinkler, snakker lidt om UV-jagt, og så skulle den gerne være i kassen. Klokken er 8:30. Nu har vi lige sat op til interviewet hernede. Det ser godt ud. Og så lige lidt story. Skal have Simon ud og sidde på stenen herude. Så har vi 3 kameraer på. Det bliver godt. Lad os gå op og hente ham. Lad os gøre det. Godmorgen, Henrik. Godmorgen. Huset ved havet. Så. Simon. Så er vi ready. Det er altid godt at se, I er så energiske og friske. Altså, bare lige have et shot whisky i kaffen, og så kører vi. Fedt spot, vi har fundet her. Jeg kan prøve at se frame på A-kameraet. Og vi har kørt Simon her i forgrunden, så er der lige vandet her i baggrunden. Det ser meget godt ud. Jeg kan rigtig godt lide selve jagten. Det her med, at når man lægger sig ned til bunden, og man ligger dernede og venter på et andet levende væsen, og skal prøve at tilpasse sig dens miljø og dens måder at være på og tænke på og bevæge sig på. Hvornår kommer den? Hvor er den? Og så er det egentlig bare sådan en venteleg. Og det er jo det, der gør det hårdt, det er, at man ved ikke, om det er om 3 sekunder, eller om det er om 1,5 minut, den kommer. Og så er det sådan set bare der, at legen, der begynder. Og det var lige en mink bag dig. Derovre på stenene derovre, eller mor. Ja, den løb lidt over der og kiggede lige. Ja. Ja, den løber den anden vej nu. Nå, vi er lige blevet færdige med at interviewe Simon ham til en god snak om UV-jagt. Spændende interview.
Det tog en halv times tid, og så mangler vi bare Camilla og Mick. Camilla, det bliver senere i dag, og så tager vi, det bliver nok i morgen eller overmorgen, vi tager interviewet med Mick. Der er lidt mere ro på. Simon og Camilla, de tager hjem her senere i dag. Så det er noget med spørgsmål om lige at få alle de ting i kassen, inden vi er færdige med dem. Og så har vi de 2 første film, så laver vi scuba-film de sidste 2 dage. Så skal vi have filmet, at Simon han kommer i vandet. Det snakker vi faktisk om at gøre hernede. Der er en ret fed skov her, vi kan bruge. Her skal vi have Simon ud og iscenesat ham, når han skal i vandet. Så det bliver sådan noget med, at han kommer til at trække i tøjet her. Gør sig klar. Og så går han ellers i vandet derude. Mick han har en Spion med, den store drone, som vi også tænker at få op her. Der er en vild fed kyst hele vejen ned langs siden. Masser af klipper. Så er der en masse træer her ved bredden langs kysten. Og nu hvor vi er i november måned, der er ikke nogen blade på træerne eller noget som helst. Så det giver faktisk sådan en ret råt, lidt slette look hele vejen ned her. Så det skal ud og b-roll masser af. Prøv lige at få nogle teksturskud af nogle af de her sten. Der er nogle ret fede revner hernede i de her sten, hvor de krakkelerer noget, der kan give lidt fede effekter. Ligesom ned igennem her. Der er også en linje hele vejen ned her, hvor det er revnet. Rigtig, rigtig cool. Prøver vi at få lidt af. Vanvittigt fedt landskab. Den perfekte undervandsjagtkulisse. Vi fik noget vildt fedt i kassen, og efter vi var færdige med Simon, så havde vi stadigvæk en halv time, vi kunne bruge. Så vi smed også Camilla en tur i vandet for at få nogle fede klip af hende, der svømmer rundt mellem klipperne. Og vi udnyttede tiden og fik alt det med, vi overhovedet kunne, inden vi skulle tage videre. Helt lidt bagom her er Camilla, der elegant kommer op af vandet. Den er hjemme. Er det koldt? Det var forfriskende. Der er også et andet ord for koldt. Lidt mere optimistisk kold. State of mind. Ja, it's a state of mind. Good job. Konge, mand. Så er vi i gang, og der er fart på. Vi skal nå at filme rigtig meget, inden solen den går ned, så det er hurtigt videre til næste spot. Så skal vi ud med båden nu. Men inden vi kan komme ud med båden, så skal vi også stadig lige have lavet et interview med Camilla. Så vi er faktisk pænt travlt. Vi skal have lavet et interview med Camilla nu. Vil vi gå ned og lave et interview nu, ikke? Jo. Ja, lad os komme ned og lave et interview. Er du klar, Camilla? Vi skal lige have... Er du klar? Fedt. Så skal vi ud og interviewe med Camilla nu. Fedt. Så har vi også lige har vi 2 timer, 3 timer inden solen går ned? 2 timer. Så der skal fart på. Hvad skal der på? Nå, er du klar til at få mikrofon på? Prøv lige gå over og lytte til den. Lige så snart jeg kommer ned under overfladen, så er det som om, at der åbner sig et rum, hvor at der ikke er nogen begrænsninger. Jeg oplever først, at jeg får den helt store frihed, når det er, at jeg afgiver kontrollen over situationen og kontrollen over ubehaget og kontrollen over det at skulle trække vejret, men bare kan være med det, der er. Så lad os kalde den her, så kom afsted. Ja. Det blev et hurtigt overstået interview, og alt imens vi lavede det, så er de andre der i gang med at forberede båden og været ude at tjekke forholdene, så alt var klar. Der er gang i det i dag, og nu begynder vi virkelig at kunne mærke tidspresset. Stærkt. Let's go. Hvad så, Mick? Så er der stress på, mand. Vi brugte faktisk hele morgenen og formiddag på at få Simon i vandet. Det var en masse fede skud op i skoven og ud langs kysten der. Og så havde vi lige lidt med Camilla. Så har vi kørt interviewet med Camilla færdig nu heroppe ved bredden, lige inden vi sejlede. Og så er det et spørgsmål om at få de aller sidste skud i kassen nu her under vandet, inden solen den går ned. Rutineret, Mick. Vi 21 meter lige her. Så siger du til 21 meter?
Hvis ikke vi kan få dybere, så må det jo være det. Fair nok. Fair nok. Det er da en fin legeplads. Det er ren rutine, det der. Sådan, Mik. Det kan du da godt få et job som. Og deadline deroppe lige om lidt. Ja, lige præcis. Ja, det begynder også at blive mørkt hurtigt. Ja, under vandet. Når først der begynder at blive mørkt, så sker det nærmest instant, ikke? Fed måde, du bare hoppede i, mand. Virkelig, det er ren Rambo, det der bare udover. Det går lidt hurtigt nu her, når vi kæmper med, at solen den går ned. Så vi har ikke meget tid. Så Mik i vandet med lamper, så skal han lige have det sidste med i kassen dernede. Det er godt lige en Mik, der ligger dernede. Ja. Den prik der. Ja. Det her, det er lige nede bagved. Det er Mik hernede. Ja, hvor er det fedt. Det er simpelthen en 3D-scanning af bunden, vi har her. Kæft, men det bliver sådan et helt computerspil og fisk nu jo. Så er det, jeg går ned og filmer, da hun kommer ned. Det vil jeg forestille mig sådan det der fra siden af, hvor man kan se hele hendes krop, der dykker ned, hvis der er den der væg. Jeg kan prøve. Traveling through wasted time. Think of how I will rewrite every single song. Ja. Også bare fuld Rainbow. Det hele gik så stærkt, at jeg var på vej ned, så gik det sådan lige op for mig halvvejs ned, og jeg havde glemt at sætte min tørdragtslange på. Så jeg begyndte bare at blive squeezed helt vildt. Og så var det sådan noget, okay, fuck, find den lige. Der, klik. Så er vi færdige her. Solen er også gået ned, så det er noget med at komme hurtigt ind og få læst sig af. Vi skal ud og have lidt nattejagt med de her net efter havørder. Så vi er ikke færdige nu. Nu er vi også snart filmet i 10-12 timer eller sådan noget i dag. Det går pisse godt. Tak for turen. Tak lige måde. Og du skal jo så i vandet igen. Yes. Vi kører bare på. Vi dykker bare derudad. Jeg holder sgu bare tørdragten på, tænker jeg. Ja, god dag. Er den ikke tør? Det er en tørdragt, ikke? Jo, det er ikke ens betydende, at den er tør udenpå. Vi kørte tilbage til hytten, hvor vi bor, for at tage undervandsjagten der. Det blev dagens sidste shoot, og samtidig også sidste chance for at få nogle fisk i kassen til undervandsjagtfilmen. Yes, let's do it. God tur! God tur. Eftersom det ikke længere er lovligt at undervandsjage om natten med harpun herhjemme i Danmark, så har Henrik specialudviklet de her net, som vi bruger til at jage med. Både Simon, Morten og Henrik var en tur i vandet for at optimere vores chancer for at finde havørder. Og det lykkedes. Så er han fri nu. Så er den gone. Det blev alt i alt til 16 timers optagelser. Super kaotisk og måske lidt overambitiøs dag, men alligevel, vi fik på en eller anden lidt småhektisk måde alt det i kassen, vi skulle bruge, og alt flaskede sig. Så med en grillet havørred og en fyraftensøl i hånden, så kunne vi med ro i maven lade op til næste dag. Godmorgen. Dag 3 på vores 4-dages tur her til Bornholm.
4 videoer på 4 dage. Man kan sige reelt set 3 videoer. Men den ene video er den her video bagom videoen. Og den har vi også hele tiden gerne vil lave. Så 4 videoer på 4 dage. Den kan lige være der. Så. I dag der skal vi jo simpelthen ud og filme scuba-dykning med Mik. Så nu bliver pludselig mig, der er i centrum, og jeg kommer til at skulle være en hel del foran kameraet de her dage, hvilket er sådan lidt atypisk for mig. Jeg bare bruger det meste af min tid bag kameraet. Så det bliver lidt anderledes, men mega spændende. Det er stadig også rart nok lige at få ro på nu her, fordi Camilla og Simon var her kun de første 2 dage. Så det vil sige, at på 2 dage skulle vi lige have de første 2 film i kassen, inden de tog hjem. Så her de sidste 2 dage, der kan vi fokusere på scuba-dykning, hvor Morten han dykker med ned sammen med Mik, dernede hvor jeg ikke kan være med. Og så kan jeg bruge tiden på at lave b-roll imens, som også skal bruges til de 2 film med Camilla og Simon, fridykning og UV-jagten. Og så skal vi have lavet et interview med Mik i dag, hvor vi snakker lidt om det her udforskelse og ham som scuba-dykker. Og så selvfølgelig om hvordan det her Garmin Descendur det passer ind i det han laver. Og nu er Mik jo en kæmpe grej-freak, mega tech-nørd, så det glæder jeg mig til at høre noget om. Ja, nu skal vi snart afsted. Jeg sidder i hvert fald klar nu. Styr på det hele. Hvis Mik vel at mærke har bilnøglerne. Det må vi så håbe, jeg har. Så er vi klar. Dag 3, here we go. Ud og stop. Altså rigtigt. Nu skal du have kørekaffe. Hvor skal vi hen? Du er til Helligdomsklipperne. Helligdomsklipperne? Ja. Fedt. Der er kørekaffe og skål. Henrik har hentet tebirkes fra den lokale bager. Sindssygt. Dem kan I først få, når I kommer frem. Ja. Vi må simpelthen ikke køre længere hertil, og ikke længere. Vi er netop ankommet til Helligdomsklipperne, og vi er lige ved at finde ud af, hvordan vi kan komme ned, fordi vi har jo rigtig meget scuba-gear med. Vi skal have iscenesat, at Mik han går i vandet. Han skal trække i graden. Så skal vi lave interviewet hernede. Og så bare filme en masse fed b-roll. Der er nogle syge kløfter. Man kan se hernede, jeg ved ikke, om man kan se det. Men hvor er det nogle vilde klipper, der er her, mand. Ja. Og ser det vildt ud. Lige pt. er det bare et spørgsmål om at finde et sted, hvor vi kan komme ned til vandet. Med alt grad. Vi kan ikke finde et sted ned. Desværre. Men hold kæft, har jeg flot ellers, hva'? Ja, det er helt sindssygt. Se de der klipper derovre, mand. Jeg tror, hvis vi lige kører over til Kunstmuseet, ja. Så det er lidt kort vej den vej fra. Okay. Nu står det gryde her. Fedt ud hernede, mand. At sætte op til tredje interview med Mik. Den råder lige heroppe bagved med slideren. Så har vi et kamera stående lige der. Og et lige der. Jeg synes, det er fedt at komme ud og udforske steder, som jeg ikke har set før, og som ikke bare er sådan lige til at komme til. Komme ned og se de her store klippeformationer og gamle kystvrag. De her steder her, hvor vi kan få de her helt rå naturoplevelser, som de er.
Ja, nu er vi i gang med at få Mik i vandet. Jeg brugte det meste af dagen hernede på at iscenesætte ham, få ham i grad, få lavet interview. Nu er Mik og Morten efterhånden ved at være klar til at komme ud. Morten har sådan set været ude i et par timer, men... Jeg er slet ikke kold. Mik han skal lige vælte i vandet en tur. Og så svømmer de ud, og så kan jeg rende og lave lidt b-roll af de her super fede kulisser, der er her omkring. Jeg står her i den sorte gryde, som det hedder. En del af de her helligdomsklipper, som går hele vejen langs den her kyst her. Der er bare sindssygt fedt, og det er ikke en underdrivelse. Der er virkelig, virkelig, virkelig flot her. Man kan godt mærke, når man bringer afsted på sådan en tur her, at man bliver hurtigt træt. Der er rigtig meget, man skal forholde sig til. Vi skal filme rigtig meget på én gang, og det hele går meget, meget hurtigt. Men ikke desto mindre, så er modet stadig med os, og vi har fået noget fedt i kassen. Her har vi lige en lille fugl, der kommer. De er så flotte, de der skarv, synes jeg. Jeg forstår ikke, hvorfor folk har noget imod skarv. Jeg fatter det ikke. Jeg synes, de er vildt fascinerende. Lige pt. Er Morten og Mik ude og lave nogle undervandsklip, inden solen går ned. Og der går ikke særlig længe, man kan se herude. Så er solen på vej ned. Og det er det, der er med de her novemberdage, fordi der er tidsbegrænsning på. Så det er noget med at få udnyttet de timer, der er. Nu lyder det, som om gutterne kommer ind. Så jeg vil op og hente mit teleobjektiv, så jeg kan filme dem på vej ind her. Så er der lige noget andet fedt, og det er fordi, at den her bro, der går op hen over klipperne lige her bag ved mig, går ned til en vaskeægte grotte. Der er sådan en lang kløft hele vejen ind igennem klippen derinde, hvor man faktisk kan gå ind i. Et fedt sted, mand. Det er så sejt ud, ikke? Det er 4. Sidste dag her på Bornholm. Vi skal med færgen hjem her senere, og lige inden vi tager afsted, kan vi godt lige nå et dyk eller 2. Så vi er lige ved at pakke bilen her. Lige prøve at se, hvor vi har boet henne. Vi har boet ved Henrik Weiss, som er sådan en lokal. Tosse. Ja, det kan man godt kalde ham. I huset ved havet. Giv ham lige en lille hilsen med på vejen. Yes. God stil, Mik. God stil. God stil. Sidste vigtige ting her, det er kørekaffen, der er ved at blive lavet parat. Og så kørekaffen. Et glas til dig og termokopper til os andre, der har været lidt bedre forberedte. Hvor skal vi så hen i dag? Vi skal til Hullehavn blandt andet og finde nogle gode sprækker, jeg er ked af at sige det, men ud af at finde nogle klippekanter, vi skal dykke i. Nej. For helvede. Hullehavn. Ja, Hullehavn. Som jeg lige sagde tidligere, det er dag 4. Og vi skal hjem i dag, det er nok meget godt. Jeg er virkelig begejstret og virkelig overrasket over, hvor godt det er, hvor fedt det er at dykke på Bornholm. Altså, fordi man sådan... Ja, man tænker bare, at det er også bare Danmark-agtigt, som noget, altså, men det er overhovedet ikke ligesom at dykke derhjemme, altså i det meste af resten af Danmark. Altså, det er sådan sit helt eget, fordi det er det her klippelandskab her, og store kløfter og store sådan, altså det minder meget mere om sådan noget, man forbinder med dykning i Norge for eksempel, eller sådan noget af den stil. Altså det er meget mere den oplevelse, man får, når man kommer ned over. Ja, der er den der lidt skærgården vibe omkring det. Vi tog først til Hullehavn, hvor vinden desværre stod lige ind, så forholdene var ikke ligefrem optimale til et dyk. Til gengæld så fik vi en hel masse skud i kassen, bølgerne og vandsprøjt og alle elementerne.
Og alt det her, som vi faktisk har prøvet at undgå på hele turen, for at sørge for, at vi havde en god sigt, når vi dykkede. Mens jeg skød B-roll, så brugte Mick tiden på at få lavet nogle fede product shots af Garmin-uret. Og efter cirka en halv times tid, så kørte vi længere nordpå for at finde læ for vinden. Hvor er vi henne? Vi er i Listed. Listed. Så det er sidste dive spot på hele turen. Ja, tænker vi har en fin adkomst til at gå i vandet dernede. Og så lad os bare ud. Og så tager vi den rundt om pynten og ud til spidsen derude. Sidste gear up sekvens med Mick. Der er 3 timer før vi skal hjem. Så det tager vi lige med. Vi laver et følgeskud med gimbal hele vejen ned, hvor Mick han kommer til at gå i vandet. Så vi følger ham simpelthen fra stranden ud i vandet. Så det bliver en kold fornøjelse med bare tæer ud i vandet. Men man må jo lede for de fede skud jo. This is our room, this is our story, this is our moment, this is our glory. This is our room, this is our story, this is our moment, this is our glory. This is our room, this is our story, this is our moment, this is our glory. This is our room, this is our story, this is our moment, this is our glory. This is a moment we can't take away. Det var turens sidste dyk. Inden vi kørte hjem, så smed vi dronen op en sidste gang for at få det aller sidste landskab footage i kassen. Så vi fandme også gået all in på den produktion her, altså. Det var dagens sidste shoot. Ja. Eller hele turens sidste shoot. Vi pakkede dronen sammen, og så gik turen ellers mod færgen. Det har været nogle intense dage det her, men der findes simpelthen ikke noget federe end at være afsted på den her måde all in og bare give den alt, hvad man har på sådan et projekt som det her. Jeg håber, I har nydt at se den her lille mini-dokumentar fra vores tur. Det er det største videoprojekt, jeg nogensinde har lavet. Jeg har aldrig lavet en video før, der var over en halv time lang, og det har taget mig næsten 2 måneder at klippe den her video ind og ud imellem andre projekter. Og jeg tænkte, det kunne være meget sjovt lige at prøve at vise jer, hvordan sådan en video her, den ser ud i Final Cut-projektet her bagved. Jamen, projektet ser mere eller mindre sådan her ud. I toppen heroppe, det er min color grade, den ligger hen over det hele. Ovenover den, der er der nogle titles og overlays. Det er for eksempel titlen på videoen, navnene og alle de her ting. Det er de små blå, der ligger hen over her. Under dem hernede, det er alt footage, så det vil sige, hver enkelt lille blå blok, det er et enkelt klip. Under dem, der har jeg alt lyddesignet, som er alt det her lysergrønne. Det er alle de her små kliklyde, lydene af mågerne, bølgerne, vinden, alt det her, det ligger her. Og helt nede i bunden hernede, der har jeg musikmixet. Så det er alle de enkelte sange, der ligger her, som er delt op i stems. Det vil sige trommerne for sig, bassen for sig, violiner osv. Og så på den måde, så kan jeg nemmere mixe i det. Så ja, sådan her ser projektet ud i Final Cut. Hvis I kan lide videoen og værdsætter det arbejde, der ligger bag ved at lave sådan nogle videoer her, så kan I vise det ved at subscribe til kanalen, giv videoen et like eller smid en kommentar nede i kommentarsporet. Det koster ikke noget, men det betyder alverden for mig. Og ellers bare en kæmpe tak, fordi du så med. Der kommer flere behind the scenes projekter, ligesom det her. Vi har allerede været ude og filme en hel masse fedt, og jeg glæder mig helt vildt til at vise jer det. Så jeg håber, vi ses i næste video. Hej med jer. Jeg synes altid, det er mærkeligt at stå og snakke til kamera, mens der er folk i nærheden. Det bliver man aldrig vant til. Og man føler sig altid her akavet, men...
Nogle gange så må man bare lige sige, godt, jeg gør det bare, og så ruller vi. Det kan godt være, det ser nemt ud nogle gange. Så står man der og kigger ind i den der, og tænker, hvad fuck skal jeg sige?